Kai. Kom så, Kai! Frem tilbage, find det, nu! Fortsæt, Kai, fortsæt! Flere spark, kom, nu! Kom så, Kai! Ja, der er point. Lidt frem, Kai, ikke tilbage. Tæt på ham, kom, og så fører den af venstre, kom. Nu! Fortsæt! Ah! Fortsæt, Kai. Rigtig godt. Godt, Kai. Afslappet, ikke så meget step, kom. Kom tilbage, kom. Kom der, vent på ham. Find det. Alright! Rigtig Kai. Nu! Nu! Godt, Kai. Ja, prøv at slappe i så nu, ikke? Og venstre rundt. Kom, skift dig ben. Kom, skift dig. Bliv der. Sådan, find det. Rigtig. Godt. Hvornår skal du til? Og Pima? Ja. Har du været sidste år? Hvad er det flot, Kai? Jeg ved ikke, hvilke kamp. Jeg vil bare, at du skal kæmpe ind i den. Jeg tror, det er en af dem. Kom så, Kai! Afslappet igen, afslappet. Bang! Sådan, bang! Bang! Simon, op! Hvad sker der? Der er point der. Så ret. Den sad, mand. Godt, Geil. Rigtig flot. Hvad laver du? Geil. Super. Prøv at afslappe det stille og roligt. Vent. Kan han se noget? Jeg ved ikke, hvad sker. Han er god, han sparker i blinden, mand. Han kan ikke se noget. Jeg tror, det er den der. Nej, det er ligesom om. Lille er det. Faktisk, Nej, vi skal prøv at lave vi skal have en lige 15. Jeg skal også Kuya, min kuya. Okay, jeg ser. Ellers kan jeg se noget. Jeg tror, jeg kun for piger. Hvad? Er der en sæd, man kan høre det? Ej, mand. Jeg har det på film, mand. Men jeg var lige så slået dem der, mand. Nej, hvad sker der? Vi gjorde det også med i vores klub. Han laver rigtig flot hovedspark, Jessie, ikke? Han laver flot hovedspark. Lav den igen, Geil. Og den stopper op i Der. Tak. Nu! Ja! Kom nu, Geil. Afslappet. Kom igen, Geil. Geil. Lad ham komme, Kai. Nu! Pres! Rigtig godt, Geil. Ej! Er det spark i ryggen? Nej, spark på det. Kom så, Kai! Afslappet igen, kom. Ikke træk tilbage, kom, ikke træk tilbage. Dobbelt. Kom så, Kai! Big ben. Nu! Nu! Kom så, Kai! Fortsæt, Kai! Fortsæt! Kom så, Kai! 15 sekunder! Fortsæt! Pres ham! Ja! Rigtig godt. God kondi, Geil. 10 sekunder. Kom så, Kai! Det er bare et spark. 8 sekunder. Et spark. Kom så, Kai! Kom så, Kai! Fortsæt, Geil! Hey! Fortsæt!
Line up. Action. Spurgte om han ikke må kæmpe den der. Hvor meget er nu? 6 kampe.